Hej, mit navn er Egon Bennisen. I dag skal vi lave sådan nogle smarte drinks. Det du skal bruge er, jeg ved ikke lige hvor mange personer du skal lave til. Vi laver til to glas, 1 liter Rynkeby hindbær og tranebærjuice. Ja, som sagt, 1 liter Rynkeby multijuice med hindbær og tranebær. Og en saft. Vi starter simpelthen lige med at skylle den. Det har jeg gjort på forhånd. Og sklider vores vand ud. Så hælder vi en smule bager af denne smarte drink i. Lige sådan, at man lige kan, det er vigtigt, der er lige meget i hver. Sådan. En smule tilbage, men det glemmer vi til næste gang. Det er sjovt. Ja. Hvad har vi mere at komme ind? Jeg har ikke rigtig fået forberedt nok, så ja. Skal vi ikke bare sige, det var det, så skulle I? Nej, det skal jeg ikke sige. Det var sjovt. Vi har nogle forskellige birkesød. Det er sødstof birkesød. Og hvis vi tager en ske, smager meget ligesom sådan der. Vi er ikke færdige nu, nej. Så skal vi også have lidt vaniljepulver i. Det er vigtigt for at give den søde stoffet. Det er ikke så meget til. Lige lidt mere i. Der behøver man så ikke lige bruge trakten. Sådan. Husk, når I laver det, at I vælger kun de gode råvarer. Ellers så kan det hurtigt blive noget lort. Rent sagt. Ja. Jo. Det er ikke godt. Det smagte jeg engang, da jeg var i Sydamerika. Det var ikke lækkert. Nej. Så rører vi lige lidt i det. Det er en multidrik, jeg har lavet her. Sjovt nok hedder det også multijuice. Ja, jeg vil så indrømme, der er lidt mere sukker i den anden. Nå. Hold da kæft. Det er en speciel smag, må jeg sige, men god. Det er den. Nå. 2 sugerør. Ryd op. Tag en klud lige og få det vigtigste af, og så kan man altid gøre det bedre. Ikke også? Det var så mit råd til gode drinks, men inden vi stopper, synes jeg lige, vi skal prøve at smage. Værsgo, smag du. Meget god. Men vi ses næste gang. Ciao.